Nu vil vi prøve at lave en lille mindfulness meditation, og det er vigtigt, at du, når du sætter dig til rette her, er klar over, at der ikke kan være ydre forstyrrelser i rummet. Det vil sige, at du har gjort det sådan, at måske har slukket din mobiltelefon og gjort dig klart, at der ikke er andre, der lige kommer ind og forstyrrer dig. Det virker lidt som en afspænding, men meditation er lidt anderledes end en afspænding, så på den måde så er det godt, at du lige har klargjort dig selv. Og sæt dig godt til rette, og det du gør, det er, at det er en god ting at lige lægge sine hænder i sit skøde, eller lægge sine hænder ud på lårene, og eventuelt lige sådan lukke hænderne i en anden god stilling, og i yoga anbefaler de en stilling, hvor man har tommelfingeren om sin pegefinger, på den måde kan det være med til at skabe sådan, ligesom energien bliver inde i en selv. Det du så gør, det er at lukke dine øjne blidt i, og starte den her indre rejse, og den første ting, som er god at stille sit sind med, det er at have sin opmærksomhed omkring sin vejrtrækning. Så først lige, uden at ændre på vejrtrækningen, rette din opmærksomhed ned imod din vejrtrækning. Rette opmærksomheden mod den luftstrøm, der kommer ind, og den luftstrøm, som passerer ud igen. Hvis du prøver at rette opmærksomheden på næseborene eller området lige ud for dine næsebor, vil du måske opleve, at luftstrømmen i det øjeblik, hvor den strømmer ind, føles en anelse køligere end i det øjeblik, hvor du puster ud igen. Og nu følg vejrtrækningen lidt længere ind i din næsebor, længere ind i næsehulen. Og følg den nu ned til lungerne. Og mærk, hvordan din brystkasse fyldes op. Med hver indtrækning og sænker sig på udåndingen. Uden at ændre på noget, bare ret bevidstheden på vejrtrækningen. Og gør så det, du retter bevidstheden væk fra vejrtrækningen og ind på det indre af din krop. På det indre af din krop, og hvis vi starter med, at du retter opmærksomheden ned på dine fødder, så prøv at føle for eksempel fodsålernes flade ned imod din sko eller ned mod gulvet. Føl dine fødder indenfra. Lad din opmærksomhed vandre op til dine ankler. Yderside, inderside af ankler. Og videre op i din underben. Så inde i din underben, inde i dine muskler. Vandre stille og roligt videre op til dine knæ. Ind i dine lår. Fornemmelsen af både overside og underside af låret. Lårets flade imod sædet. Og lad tankerne vandre videre op til dine baller. Og ballerne direkte op i rygsøjlen. Forsøg at ligesom forestille dig led for led i din lænd. Lad tankerne glide frem til din mave. Ligesom vi er opmærksom på, om der er fredelig og rolig måske. En bevægelse ind i din mave, en rumle. Lad dine tanker vandre op til brysthulen. Lad tankerne vandre ind til hjertet, der ligger omkranset af dine lunger. Stille og roligt videre over dine overarme. Albuer, underarme og begge dine hænder. Og begge dine arme. Skuldrene. Og partiet op omkring din hals. Forsiden af halsen, hvor der tit er spændinger og indlejret, hvis man har været stresset. Lad tankerne glide op til kæbe, næse, partiet, ind i øjenhulerne.
panden og et lille område imellem øjnene, og endelig toppen af hovedet. Og om et øjeblik at forestille dig, at der var hul oppe i toppen af dit hoved. Et hul, hvor du kunne trække vejret ind fra toppen af hovedet hele vejen ned gennem kroppen ned til fødderne. Og du kunne ånde ud fra fødderne hele vejen op igennem toppen af hovedet. En lille bitte visualisering, hvor du forestiller dig en vejrtrækning fra toppen af hovedet ned til fødderne. Og fra fødderne tilbage igen gennem kroppen, op og ud igennem toppen af hovedet. Og forestil dig så et ganske lille øjeblik fornemmelsen af at fylde din krop med glæde og tilfredshed. Så et lille bitte øjeblik. Fornemmelsen af glæde. Kom fra maven ud i armene. Ned i bækkenet, underlivet. Hele vejen ned igennem dine ben, ned til dine fødder. Og tag så endelig et par dybe vejrtrækninger. Åbn øjnene halvt. Og endelig helt. Og så din korte, lille meditation slut.